Altså det jeg nok vil fremhæve som min forventning til lejr, det er... vi har i hvert fald aldrig oplevet, at vi kom skuffet hjem til lejr. Så min headset, den lige ved flere, jeg skal lige have det rettet. Tak, ja. Man kan sige, at jeg er gået frem på multimediemarkedet den seneste tid. Siden sidste lejr, der tror jeg har fået en Toshiba og en headset. Så, men, ja, hallo? Der er en sæk. Nå, leger det ikke noget for dig? Nej. Hvornår kommer du så? Nå, der er for 12 til 1. Ja. Men, det der er fint. Tager du Birte med? Ja, hun vil gerne have været helt leg, ja. Ja, det kan hun ikke, fordi du skal... Nej, det leger det ikke noget for dig, jo. Nej. Godt nok, men jeg glæder mig til at se dig. Vi får en kig over, du. Ja. Jeg skal lige slå telefonen fra igen. Tak. Godt. Godt nok. Ja. Men vi ses. Det bliver hun fedt, ja. Halløj. Halløj. Så. Hvad så? Hvad så, Selina? Ja, jeg står lige og øver mig til sportslærter Hualejr. Ja? Så det fordi jeg skal Hualejr her på torsdag. Og det glæder jeg mig til. Jeg glæder mig til at skal være sammen med alle dem, der kommer i kredsen der, og til at høre taler og til at være i kristen fællesskab og synge og lovsynge, og det bliver rigtig godt. Så glæder jeg mig også til, at jeg skal spise dog. Det er noget rigtig godt mad, man får på sådan noget lejr noget. Og så, ja. Hvad er det fedeste ved at lejre? Det fedeste, det er at være sammen med dem, men være sammen med dem, som er ens, ligesom sig selv, og kommer af samme grund. Og så masser af sjov ballade og sportslærter. Det er jo det fedeste.